Nej, prøv at se, ham der er gået i gang med at drikke ren vodka nu. Nej, han vælter jo. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gøre det her. Det kan ikke være. Line, vil du godt lige komme og se det her? Jo. Nej, det er for meget. Far, du skal passe på din bil. Det kan man da. Ham der drikker ren vodka. Nej, I tænker, han har kun taget én øl med den her gang. Nu skal jeg... Nej. Au. Nå, nu har han næsten drukket bajeren. Nej. Op igen. Nu var han lige kommet over til bænken, så tabte han det er næsten sjældent. Prøv at se, hvordan han ligger. Ej, jeg får det helt dårligt nu. Gris her. Prøv lige komme her. Så er du rejst. Nu skal jeg lige hjælpe dig. Ej, han er da pisset i bukserne. Det er hans. Det må de op dengang. Han ved ikke, hvilken en det er, der er hans. Hvor med øl? Jeg har lige hentet en øl. Nu er den væk. Au. Han slog hovedet direkte. Ja, han slog hovedet direkte ind i den der kant der. Det kan det ikke mærke, den tilstand. Nej, men det er godt blødt. Giv mig lige en hånd her. Det kommer måske Det ville ikke være smart. Nu vælter ham der, skulle du også gøre han ikke. Garanteret. Den kunne ikke engang komme op fra helvede. Ej. Hvis jeg nogensinde har været så stiv der, jo, så op det ikke godt flot. Tilbageholdt. Tror I ikke, han er sagt? Det her, det er kartoffelsalat. Det var nøst. Emilie kunne ikke have det. Nej, okay. Den vil jeg sige, jeg kan ikke Ej, høre. jo, han kan godt mærke det. Prøv at se, han tager sig lige til Nå, mig. hej Jan. Hvad så? Alt det besvær for en fucking øl. Det er den nederste. Ja. Nå, nu har han glemt sin øl. Nu kan den godt flæge den. Hallo, har du filmet det der? Ja. Vil du ikke lige sende det til mig? Jo. Det bliver jeg altså nødt til at have. For pokker, nu sidder han og tænker, jeg har glemt min øl. Nu skal jeg til at rejse mig op igen for at få fat i den. Jeg får roden dernede på ham. Så du da han styrer det, Lene? Ja. Nej, prøv at Se, nej, nu står den helt dernede. Henter du Nå, den ikke nu lige for skal mig? jeg lige hente din øl til dig. Nej. Nej, han kommer da ikke derned. Det er den lige der. Det er ikke den. Nej, det er den forkerte. Der er ikke noget is. Han er brækket, han tager. Det er jo den forkerte for helvede. Nu kommer de op og slås lige om det. Jeg tror, de Du har drukket af min øl. Ej, så er den garanteret blevet pisset i stedet for. Jeg skal lige have lidt til at have smerten. Ej, for helvede. Det er sgu da ikke den, var det? Jeg føler, han kiggede lige der. Kan du se? Der kommer 2 ladyer. Ja, det gør det også. Hvor? Der kommer 2 Yorkshire Terrier. Okay. Lidt ældre. Nå. Den er, ja, den er ligesom. Det er ligesom dig. Ja. Skal vi lige skynde os ned til den? Ja.